For vores vedkommende, jamen, der var vi jo tre forskellige. Christian, Per og mig selv, som var meget forskellige. Vi havde forskellige personlige baggrunde, forskellige familiebaggrunde. Christian, han kom fra en velhavende familie i Aarhus. Hans far var direktør for en stor koncern. De havde store biler, var vant til, at der kom andre koncerndirektører i deres hjem. Og indimellem sås Christian med kronprinsen i ny og næ. Så Christian, han kom ind med sådan en baggrund, at jamen, vi ordner det bare. Vi skal jo bare i gang. Og Christian var på den måde den visionære, og måske entreprenøren hos os. Han turde tænke større end vi andre, fordi han simpelthen havde det perspektiv. Hvad er problemet? Vi må videre. Per var en helt anden type. Per, han kom ud fra Vestjylland, ude fra landet. Og havde fødderne solidt plantet i jorden, men meget dynamisk og meget interesseret også i at forfølge de her idéer, som var kommet op på vores bord. Per havde den særlige egenskab, at han er en af den slags personer, som når du møder ham, så tænker du, at han er den rareste person, du nogensinde har mødt. Og vi andre er faktisk også rimelig flinke, når man lærer os at kende. Det er bare lidt med Per, man kan se på dem, allerede når man møder ham. Per var derfor den, som kunne holde sammen på vores team. Så når Christian og jeg en gang imellem gik ind og var uenige om tingene, så ville Per være den, der kom og sagde, så drenge, nu skal vi lige ud i køkkenet og drikke en kop kaffe. Og så blev vi gode venner igen. Og Per var også den over for kunderne, og nogle gange vores instruktører kom ud og ikke leverede et ordentligt job, så ville Per med op over for kunderne og sige, jeg garanterer for, at den her fejl kommer aldrig til at ske igen. Og så kunne man stole på Per. Og det vidste kunderne. Så Per var også den, der var salgspersonen udad til. Selv kom jeg fra en middelklassefamilie fra Randers. Min far var fotohandler. Og jeg kom fra et hjem, hvor der ikke altid var penge nok. Hvor der ikke altid var råd til at købe varelærer ind, hvilket endte med, at min far måtte lukke sin butik derhjemmefra. Så jeg var mere forsigtig. Og jeg var mere interesseret i, at vi skulle sørge for at gøre tingene rigtigt. På den korrekte måde. Så jeg var den, der ligesom var administratoren. Jeg havde også læst Kant Mærke økonomistyring faktisk. Og var den, der sørgede for at organisere alle vores interne systemer. Så de konflikter, jeg havde med Christian, var blandt andet, at Christian sagde, vi skal videre fremad. Det går for langsomt. Og jeg sagde, vi er nødt til at styre på tingene først. Det kan ikke gå galt. Vi har 50 instruktører ude at flyve nu. Vi er fuldstændig nødt til at have styr på databaserne og de administrative systemer. Ellers skal vi ikke vækste forretningen. Og så var det Per, kunne komme ind og sige, kom nu. Drenge, nu drikker vi den kop kaffe, og så bliver vi gode venner igen. Så vi var afhængige af hinanden, og vi havde sådan nogle forskellige måder at tænke på og være på, selvom vores faglighed var lidt den samme. Og det var måske derfor, at det lykkedes for os at komme videre. Vi kunne ikke have startet den her forretning uden hinanden.